TV Syd, god aften. Der har længe været fokus på, at vi er for dårlige til at tale tysk, og det kan i den grad betale sig at få ændret på det. Vi kender alle diesen Spruch. Durch, für, gegen, ohne, wieder, kennst du nicht akkusativ, dann bist du wirklich dumm. Aber du bist nicht nur dumm, sondern du risikierst auch Geld zu verlieren. Deutschland ist Dänemarks größter Exportmarkt. Es ist logisch, direkt mit den Kunden zu kommunizieren. Deswegen hat die dänische Regierung eine Strategie entwickelt, wie wir unser mündliches Deutsch verbessern. Der Mann heißt Torben Raun. Er ist Produzent von Weihnachtsbäumen und er spricht fließend Deutsch. Nur deswegen verdient er bis zu 25 Kronen extra für jede Ladung Weihnachtsbäume, die er nach Deutschland schickt. Hver eneste gang Torben Raun netter et juletræ og sender det ned over den dansk-tyske grænse, tjener han 20 kroner mere på det end mange af hans konkurrenter. En produktion, som vi har her på 20.000 træer, så er det jo 400.000 om året, som vi kan tjene ekstra. Den ekstra fortjeneste skyldes, at han selv kan det her. Og det sind genau 20 paletten. Ja. Han kan forhandle med sine kunder på flydende tysk. I har eine Tonne da, nicht? Jetzt hier. Eine Tonne haben wir aufgenommen, ja. Yep. Og det giver ham en mærkbar konkurrencefordel på det tyske marked. Og en dansk producent, som bor på Djursland, som ikke taler tysk, han er nødt til at benytte en dansk grossist for at komme ind på det tyske marked. Men jeg kan jo gå direkte ind på det tyske marked. Hvor gik til nok sølv, hvor du går? Sproget er der også en væsentlig årsag til, at Bernd Wegner køber de juletræer og pyntegrønt, som han sælger i Flensborg hos Torben Ravn. Det betyder for os sehr viel. Vi har det leichter, om de prise zu falschen und om alles zu liefern. Er weiß immer genau, was wir machen, und wir können uns auf ihn verlassen. Und das ist wichtig für uns. Der er i det hele taget penge i at kunne tale tysk, hvis man er eksportvirksomhed. Det er der i allerhøjeste grad, kan jeg sige. Og det er en kæmpe konkurrencefordel for virksomhederne, når de har ansat nogle medarbejdere, der taler tysk. Potentialet for at øge eksporten til Tyskland gennem det tyske sprog er så stort, at Tønder Kommune nu satser hårdt på at forbedre virksomheders og medarbejderes tyskkundskaber gennem House of Exporters. Når det foregår på tysk, skaber det jo tryghed hos tyskerne, hos de tyske kunder. Og når der er tryghed og sikkerhed i forhold til sproget, at de forstår alt det, som deres samarbejdspartner siger, så skaber det jo tillid. Og i sidste ende munder det jo ud i en øget salg. Nu er en par bøndel, den har vi en tonne. Ja, godt tak. Hos Torben Ravn er et ton pyntegrønt pakket og klar til afgang. Og når han i morgen sender 4-vognlæs juletræer ned til Flensborg, tjener han op til 25.000 kroner ekstra per vognlæs, bare fordi han taler tysk. Jamen det er da en god fornemmelse. Det er da en rigtig god fornemmelse. For en time siden, der talte jeg med prorektor på Københavns Universitet, Lykke Friis. Hun er født af en tysk mor, hun har udgivet en bog om Tyskland, og så har hun naturligvis også været minister for Venstre. Jeg spurgte hende, hvor sikker man er på, at Danmark går glip af omsætning, fordi vi er for dårlige til tysk. Det er vi ret sikre på, fordi Dansk Industri har jo spurgt deres medlemmer og kommet frem til, at de mister altså rent faktisk ordre, fordi de ikke har sprogkundskaberne. Og der skal vi hele tiden huske på, at selvfølgelig kan tyskerne jo godt tale noget engelsk, men de kan jo godt lide, at vi gør udebane til hjemmebane for dem. Og når man kan sproget, så kan man altså også noget kultur, og det er altså meget vigtigt for at være i stand til at sælge sin vare. Lykke Friis, det er jo ikke første gang, vi taler om det her problem. Det har været et problem rigtig længe. Forskellige politikere har forsøgt at ændre på det. Regeringen forsøger at ændre på det nu. Hvorfor er det så svært at ændre på? Jeg tror simpelthen, det er et spørgsmål om, at der er mange, der simpelthen tror, at man bare kan klare sig på engelsk. Men som man siger på tysk, mit engelsk kommt man durch, mit deutsch kommt man weiter. Det er simpelthen lettere at agere i Tyskland, hvis man kan sproget. Så vi taber altså på bundlinjen, hvis vi kan sproget. Og så skal vi jo altså nok også lige kigge os selv lidt i spejlet nu og sige, tror vi på, at det der med det engelske, også efter at Donald Trump nu er kommet til magten, at vi sådan altid lige skal lægge vores æg der. Det kan jo godt være, at vi i endnu højere grad skal lære tysk. Og det vil jo så også kræve, at vi så måske også kigger på den måde, vi lærer tysk på i Danmark. Der er sådan en tendens til, når man taler med danskere omkring det tyske sprog, så går de i gang med at lære alle mulige grammatikramser af. Men det er jo ikke det, der er det afgørende. Det afgørende er også bare nogle gange at springe ud i det og ture at tale tysk, selvom man kommer til at lave nogle grammatiske fejl. Det kan tyskerne altså sagtens klare. Men nu lever vi i en verden, hvor det hele er meget engelsk. Tror du, det kan lade sig gøre, som det er lige nu, og ændre på det og få generelt danskerne til at tale bedre tysk?
Ja, det kan det jo godt, hvis man hele vejen i det politiske system og så også skolesystem beslutter sig for, at nu skal det altså ske. Nu har vi jo, som du også var inde på, talt om det her i så mange år. Men lad os nu få den der nationale sprogstrategi i Danmark, hvor vi så også prioriterer omkring nogle få sprog og siger, det er altså de her sprog, vi skal beherske og vel at mærke så fra folkeskolen op til universitetet. Lad os undervise også sprog på en anden måde, og lad os komme i gang med de sprog væsentligt før. Det ved jeg i hvert fald, der også er nogle forsøg omkring i Sønderjylland, og det kunne vi andre jo nok godt lære noget af her på Sjælland. Sådan lød det altså fra Lykke Friis. Og for at være helt ærlig, som I sikkert kunne høre i det tyske oplæg, så er jeg også en af dem, der har lidt svært ved sproget. Det var faktisk min svigermor, der havde oversat hele muligheden. Og I er lige så dygtige som min svigermor, det kan I teste på vores hjemmeside. Her er der mulighed for at deltage i en sprogquiz. Se mere på tvsyd.dk.